Velkommen til, endnu en gang, til øh, Liberal Alliances podcast, øh, hvor øh, dagens gæst i dag er, ja måske den vigtigste person i dansk politik frem til den 9. juni. Det er nemlig Henrik Dahl, endnu en gang. Tak fordi, at du øh, igen vil stille op øh, i vores øh, dejlige podcast. Selvfølgelig, altid en fornøjelse. Og tak for sidst. Selv tak. Det var heldigt, at vi tog det samme tøj på som den anden dag. Nå, ja, det var dejligt. Det skal handle om, øh, om EU, og sidst der talte vi jo om øh, dels hvad skal man sige, økonomisk vækst og sikkerhedspolitik, med det baggrundstæppe, at, at den tid, vi lever i, jo er en, øh, kræver øh, fælles europæiske svar på nogle af de trusler, der er ude i verden. Øh, sagt på en anden måde, det er vigtigt med sammenhold øh, i Europa, og, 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 og derfor er EU vigtigt, fordi det er en institution, der kan der kan man klog politik frembringe det her sammenhold. Øh, og det er lidt det, som vi, altså, vi skal tage afsat i i dag, fordi at, øh, at EU jo ikke altid er alene en kilde til, til fred og fordragelighed og sammenhold. Altså, vi har jo set øh, gennem de, de senere årtier, at øh, eksempelvis øh, Storbritannien sig ud, de havde Brexit. Øh, der har jo været andre lande og andre partier, der har haft lignende toner og overvejelser og selv et parti som Liberal Alliance kan jo også, i hvert fald særligt tidligere, virkelig være sådan EU-trætte øh, indimellem. Og, og der kan jeg godt have den bekymring, at, at vi enten ender et sted, hvor, hvor EU splitter så meget, eller der kommer sådan et højere populistisk takeover, at vi i Europa ikke kan komme med fælles modsvar til nogle af de ydre trusler, der er. Og der vil jeg egentlig bare høre dig, er det egentlig en, en bekymring, du deler, eller er du mere på det hold, der hedder, at truslen er så alvorlig, nu rykker vi sammen i bussen. Risikoen for splittelse er noget, vi skal tage meget alvorligt. Og hvis jeg lige skal sige det hurtigt, så tror jeg, at den enkelt faktor, som kan skabe den største splittelse i EU, det er migration. Fordi det er noget, som internt i de enkelte lande skaber en meget stor splittelse mange steder. Så det skal vi selvfølgelig være meget meget opmærksom på. Men så er den grønne omstilling, den kommer øh, længere nede, men den grønne omstilling er svær. Fordi man kan sige, at hvis den grønne omstilling øh, går for langsomt, så står der nogle aktivister klar til at protestere med udenomsparlamentariske metoder. Men hvis den går for hurtigt, så altså, står der også aktivister klar til at protestere alle mulige steder, så så dydens øh, smalle sti med den grønne omsætning, den er sådan ret smal, fordi det, der er øh, radikalisering øh, på begge sider af vejen, øh, hvis man kan sige det sådan. Øh, så er der fra gammel tid jo altså nogle ubalancer mellem nord og syd, som jo har øh, givet øh, gnidninger i EU og måske også i et eller andet omfang mellem øst og vest, det er nu ikke så udtalt, men, men der har været jo en modsætning, at når vi ser på den økonomiske genopretning uh, i, ja. i nullerne, uh, nogle spændinger uh, imellem nord og syd, som man også var nødt til at tage alvorligt. Ja, og det var bare for at gøre læser og lytter endnu klogere, altså det var i årene efter uh, finanskrisen, hvor mens resten af verden var ved at genoprette sig selv, så fortsatte vi jo bare med en eurokrise, fordi vi har en fælles valuta, i, i øjeblikket, ja, men vi har ikke fælles, øh, vi har fælles pengepolitik, men vi har ikke fælles arbejdsmarkedspolitik, vi har ikke fælles finanspolitik osv., og det betød jo, at, øh, at, øh, at de dårlige præsterende lande træk de andre ned, Grækenland, Tyskland, eller Grækenland, Spanien osv., øh, og så via EU var det jo de facto Angela Merkel, der pressede en politik ned over hovedet på de sydepæske lande, som de ikke havde lyst til at føle var udemokratisk, ja, men det var fornuftige krav, når nu, at man insisterede på den vanvittige idé, nemlig at have en fælles valuta. Ja, og, og, og men så var det jo meget mærkeligt, fordi man jo på den ene side skal spare sådan fra år til år, men om man så fik lavet tilstrækkeligt dybgående reformer, nu man alligevel var i gang med at spare, det kan godt diskuteres. Altså, hvis der sådan for alvor skulle være kommet noget ud af alle de her ting, så skulle man jo sige, at ja, vi skal, vi skal have kigget hele vores statsbudget igennem, men vi skal selvfølgelig også have justeret den måde, man gør tingene på. Men der har mange af de her lande jo vist sig at være mere eller mindre uregerlige. Mm. Øh, og det er øh, til stadighed jo et problem, at et land som Italien eller Frankrig er meget svært at regere. Ja. For hvem som helst, der kaster sig ja, ja. ud i det. Ja, og Macron har jo virkelig forsøgt at lave nogle reformer dernede, pensionsreformer og lignende, som er svære at komme igennem med. Præsident De Gaulle han sagde, at man kan jo ikke regere et land, hvor man kan vælge mellem 400 forskellige slags ost. Og det er der jo sådan et vist element af sandhed ja. i Umba. ja, præcis. Jeg synes, det hører så også med til billedet, at et land som Grækenland har jo på mange punkter forventet skuden. Altså, de har nedadgående kurver på deres statsgæld, ungdomsarbejdsløsheden er faldende. Jeg tror, Spanien har fået lavet lidt et lille turnaround, selvom vi synes, at deres uh, premierminister er en rød bandit. Uh, mens det er et land som Tyskland nu, der halder efter. Men lad det ligge. Det, vi skulle snakke om, det er... Hvad, skal vi, uh, hvad, hvad er vigtigt politisk for at undgå uh, splittelse og polarisering i Europa? og i, i EU som en politisk institution. Og det første, du nævnte, lad os tage fat i det, det er hele migrationsspørgsmålet, øhm, hvor, hvor du måske øh, kan, kan begave os lidt med, hvad, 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 hvad er det, man har gjort siden øh, den store flygtningekrise 2015, hvor EU slet ikke kan styre på de ydre grænser, hvor forordningen var ved at øh, bryde sammen, øh, eller Schengen-samarbejdet var ved at bryde sammen. Hvordan har man forsøgt at løse den krise siden? og øh, hvad skal der til for, øh, at at man får løst de udfordringer? Jamen, endeligt? man har jo gjort meget lidt i virkeligheden, og man har øh, efter min opfattelse også gjort alt for lidt. Ja. Øhm, og det hænger jo sammen med øh, den position, som den politiske elite i Tyskland, for at sige det lige ud navnligt, har, har indtaget, at... Man burde i princippet tage øh, imod øh, rigtig mange flygtninge, og man burde øh, have en åben og imødekommende tilgang osv. Derfor er der jo spildt øh, enorme mængder af tid øh, i EU med at snakke om kvoter og øh, omflytning af kvoteflygtninge fra Sydeuropa til Nordeuropa osv., og det har jo alt sammen været nogle tanker, som var fuldstændig uspiselige for regeringerne i en lang række lande, øh, og, og ikke kun Danmark. Og fordi øh, man i Tyskland har båret øh, det ene forslag frem efter det andet, som i virkeligheden var sådan mere eller mindre dødt, øh, inden det kom ud af printeren, så har man spildt øh, utrolig meget tid. Mm. Øh, Migrantpakten er sådan et lille bitte skridt i den rigtige retning, fordi den øh, jo. Øh, har droppet uh, ideen med kvoter og opererer med et, et stærkere Frontex osv. Men mm. det, der skal til, det er jo, som von der Leyen også er begyndt at sige, at man har asylbehandling i tredje lande uden for ja. EU, sådan at vejen ind i EU er at have sine papirer i orden. Uh, og, og indtil vi får det, uh, så vil det uh, være et stort problem, som kan føre til rigtig ja. meget splittelse. Ja, men jeg sige, lige nu, i særligt i Sydeuropa og også begyndende i Tyskland, er der jo store migrantstrømme, næsten på niveau med 2015. Jeg mener i hvert fald, det er på niveau med 2016. Det er fuldstændig rigtigt. Der kom en million øh, migranter til Europa i 2023, og det er, der er ikke set noget lignende siden 2015, det, så det, det er, jo et jo stort ikke, det, problem. Det, er jo ikke noget, der fylder os meget i Danmark, og det er jo nok, fordi vi har strammet op på flygtninge og asylpolitikken så meget, at, øh, at, det er simpelthen så... Øh, ubehageligt at søge asyl i Danmark sammenlignet med mange andre europæiske lande, at øh, så søger man andre steder. Øhm, og inden vi tager, kommer til der med tredjelandene, det, det kommer vi til, så bare lige øh, lynhurtigt. Migrationspakken, den der er landet for nyligt, øh, som jo dels handler om at styrke Frontex, altså beskyttelsen af de ydre grænser, vi godt det går, øh, men også en aftale om, at øh, man fordeler flygtninge i fællesskab. Øh, og hvis ja, der og er det, en og anden, der man ikke vil nej. det, så kan man betale sig af. Så kan man betale det. Sig, sig Det er, fra det. er der nogle lande, der allerede og har hvad, sagt. Polen fx, at det kommer de til at gøre. Ja, og, og øh, vi står jo udenfor, på grund af retsforbeholdet. Øh, hvad synes du om den aftale, og hvad mener du, øh, mener du at Danmark øh, egentlig burde tilslutte sig den? Øh, jeg synes, at det er positivt, at man har opgivet ideen om en eller anden form for tvangsflytning, og, og, og på en eller anden måde har... Slået ind på et ærfuldt tilbagetog, hvor de lande, der ikke går ind for flygtningekvoter, simpelthen kan sige nej. Øh, fordi det, det, er for, det er for splittende, og det er for kontroversielt øh, at gøre det på andre måder. Så den del af det, synes jeg, er positivt. Øh, jeg synes slet ikke, det er nok, fordi vi har jo sagt i Danmark, at vi gerne vil slå ind på en eller anden form for Rwanda-model. Det vil regeringen ikke længere, fordi der er ikke intern enighed blandt regeringspartierne. Men der burde jo laves en ordning på europæ europæisk plan, som minder om den ordning. Italien har fået en ordning med Albanien, Storbritannien er ude for EU, men de har en ordning med Rwanda, og man burde uh, gå videre uh, den vej, fordi... Uh, det ser jo ud til, at det hårde højre øh, kommer til at få et godt valg øh, rigtig mange steder. Øhm, og kan vi så ikke være glade med det, øh, når, vi, øh, når vi ikke bor i de lande, øh, hvor magtforholdene mm. ændrer sig? Nej, det kan vi ikke rigtig, fordi det hårde højre er prorussisk øh, i mange lande. Og jeg er ikke særlig interesseret i, at der sidder sådan store mængder mm. af prorussiske politikere i Europaparlamentet, eller vi har prorussiske regeringer øh, rundt omkring i Europa. Plus, at de i forhold til sådan den regelbaserede verdensorden, det er, at vi er bundet af konventioner, at de ja, ikke det er på det hold, der hedder, vi. at man skal ændre konventionerne, så de bliver bedre, men mere sådan, vi skal ikke længere have regler. Groft sagt. Ja, fuldstændig rigtigt. Og, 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 og det vil jo så den helt umiddelbart, bare gøre det svært, altså hvis man har den indstilling, så kan man, er det svært at være medlem af FN og EU og en lang række mm. andre organer. Altså, det, det er slet ikke nogen vej at gå for et lille land som Danmark. Men jeg tænker måske på det her migrationsspørgsmål. Hvis man lige øh, tager en dyb indånding og ikke lader sig frustrere for meget af, at alting tager 100 år, når det skal ske i eu så er der vel grund til håb i forhold til den med aftale med tredje lande. Altså man lavede en for mange år siden med Tyrkiet, om at de skulle ja. tilbageholde nogle flygtninge mod, at vi be bestak Erdogan med en masse milliarder som jeg husker det, von der Leyen og Giorgio Meloni, var de ikke i Tunesien og begyndte man ikke at lave en aftale EU og i imellem? Der er, er nogle overvejelser om det. Ja. Altså EU har lavet en aftale med Ægypten, øh, og, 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 og Ægypten, den er ligesom, ja. den er øh, skrevet under og er et faktum, men der er bare en, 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 en voksende erkendelse af, at det er øh, den vej man skal. Ja. Fordi øh, der også er, man ligger på linje med det, der er vores politik, nemlig at man må gerne komme ind i Europa, hvis man har papirerne i orden. Det er der ikke noget i vejen med. Mm -hmm. Men problemet er selvfølgelig, at der kommer folk ind, som ikke har papirerne i orden, og at det skaber et utal ja. af problemer. Så EU skal hurtigere og mere gøre det, man allerede har bevæget sig ind på. Og det er afgørende for at håndtere det migrationspres, der er. Og hvis ikke man håndterer det, så mister folk opbakning til det europæiske projekt, så at sige og det vil stille os et meget værre sted. Jamen så, altså det. vores kære kollega Merete Rigsager som var undervisningsminister i v regeringen for for LA hvis nogen skulle have glemt Merete. Øh hun sagde jo altid at jamen altså, hvis de pæne politikere i egen selvforståelse mm -hmm. ikke vil løse de her problemer, så vil befolkningen sætte de mindre pæne ja. politikere til det. Og det er sådan det er, Fordi det her det er et sæt af problemer som der er meget brede dele af befolkningen rundt omkring i Europa, som vil have en troværdig løsning på. Jamen, det er jo godt. Så kan vi parkere den og sige, at det fikser vi, når, når, du, når, du, kommer til Bruxelles forhåbentlig. Jeg mener, at, jeg mener, at alle lande i Europa burde være mere ligesom Danmark, fordi, og det mener jeg faktisk meget alvorligt, fordi vi har ikke særlig meget ekstremisme i Danmark, og Nej. det har vi ikke, fordi vi kan tale om de her ting, og vi kan lige så godt være ærlige og sige, fordi Dansk Folkeparti har været der, og, og, mm. og, og Socialdemokraterne langt om længe har lyttet til deres vestegnsborgmestre, og man har sagt, ja, der er et problem, vi bliver nødt til at forholde os til det. Den form for fornægtelse, ja. som der har været i den politiske elite i Tyskland for eksempel, den ja, ja. duer ikke til noget. Ja, og det er højre der højrepopulismen for alvor, man ser frem. Danmark er også begyndt af en lille homogen befolkning med høj grad social tillid og alt muligt andet. Men jeg vil gerne springe videre til det næste emne, som, øh, som jo er, er vigtigt at håndtere, også for at undgå et Europa, der falder fra hinanden, så at sige. Det var det hele der med den grønne omstilling. Hvor hvis man skal lade et advokat, så er vi jo typisk sådan et parti, der siger, at u og de enkelte lande må indrette sig, som de vil. Men lige præcis på, på den grønne omstilling er vi jo tilhængere af et EU, der jo kan gå ind og regulere ret stærkt, og også måske i højere grad beskatte CO2-ledninger, fordi CO2 kender ikke grænser. Men omvendt. Øh, når EU så går ind og tager fat, øh, som man har set øh, gennem de senere måneder, ja, så er der jo protester i Paris og i Holland, og jeg, jeg tror også i Tyskland, hvor der ikke også traktordemonstrationer her, der, også øh, på baggrund af noget EU-regulering. Vi er ikke så hårdt ramt i Danmark, fordi vi har altid overimplementeret, så, så de der krav, som de andre EU-lande bliver mødt med, det har vi for længst <laughs> i mødeset i Danmark. Men, men det er jo vel lidt et paradoks øh, dilemma, som, øh, som LR, altså, fordi vi vil gerne have, at EU øh, tager fat på den grønne omstilling, men vi anerkender også, at... Øh, man kan far for hårdt frem, eller hvad? Men, men ja, og det, der er, er, brug for, det er jo, at øh, den grønne omstilling bliver taget ud af hænderne på enkeltsagsbevægelserne, fordi enkeltsagsbevægelserne er jo i sagens natur øh, enøjet. Det eneste, de tænker på, er den her ene sag, som, som de ligesom, som er den flagstang, de samles øh, rundt om. Ved det politiske voksenbord, der er man jo også nødt til at inddrage nogle andre overvejelser. Der er jo ikke nogen, der siger, at ukrainerne skal nedkæmpe russerne med et neutralt øh, carbon footprint. Altså, de kan mm -hmm. bare nedkæmpe dem, som de har lyst til, ja, ja. Havde jeg sagt. Øhm, der er også noget banalt noget, som jeg også nævner i, i debatter rundt omkring i Danmark, som er vores planlovgivning. Altså selvfølgelig skal et lokalsamfund, samfund, som bliver berørt af en eller anden forandring, skal kunne klage, og de klager skal kunne behandles. Og, og, og så er man jo også nødt til at sige, at det kan jo ikke være rigtigt, at der er en, nogle bestemte regioner eller nogle bestemte erhverv, som skal påføres alle ulemper, eller en meget stor del af ulemperne for den grønne omstilling. Og ved voksenbordet, der vil man jo sætte sig ned og lave sådan nogle afvejninger, og så vil enkeltstatsbevægelserne komme rendende og sige, at det hele går for langsomt osv. Men man er jo nødt til at tage hensyn til, at man kan ikke skabe masse arbejdsløshed i et erhverv eller i en region, øh, eller til sætte et lokalt samfunds rimelige krav om, hvordan deres lokalmiljø øh, fysisk ser ud og så Det skal man tage hensyn til. Og det er jo ved voksenbordet, at man tager hensyn til den slags ting. Det, der har udløst øh, gule vester og andre ting, det har jo været, at man har for langt af nogle bestemte mennesker, nemlig folk, der boede i udkantsfrankrig, øh, for eksempel, at, at, at de skulle bære en meget stor øh, del af mm. besværet med den grønne omsætning. Og så kommer udkantsfrankrig og siger, at det kan jo ikke være rigtigt, fordi der er jo øh, dele af Frankrig, hvor der er langt mellem mm. husene og langt til arbejde og langt til institutioner ja. osv., hvor man har brug for en bil eller to. Og det kan jo ikke være rigtigt, at de skal betale penge. Men, men øh, og nu, nu er det jo ikke, fordi jeg skal sidde her og lege værd. Men hvis jeg alligevel skulle prøve at udfordre dig lidt. Altså, på den ene side, for jeg er jo, jeg er jo enig med dig, det er jo ikke det. Men, men på den ene side ønsker vi, øh, at den øh, regulering og de krav, der kommer fra EU i forhold til en grøn omstilling, ikke ender med øh, gule veste og store oprør. Så der er grænser for, hvor ambitiøs i godsøjne EU skal være. Men samtidig tænker jeg øh, også, at, at EU bliver nødt til at tage fat på det her område med en grøn omstilling, fordi ellers så kommer den grønne omstilling ikke hurtigt nok? Og måske er sandheden den, at det ikke kan lade sig gøre til at tage hensyn til begge dele på én gang? Eller øh, er det sådan, at Liberale Alliance har nogle rigtig gode svar på, hvad er det, man skal gøre i forhold til den grønne omstilling i EU-regi? Jamen altså, det her synes jeg er politisk håndværk. Altså man er nødt til at tilbyde et perspektiv, også hvis man gerne vil have nogle forandringer. Altså hvis man vil have forandringer i dansk landbrug, er man jo også nødt til at tilbyde øh, de dygtige, veldrevne landbrug en eller anden form for perspektiv, så de kan sige, hvor er vi henne om 10 år? Hvis man gerne vil holde op med at bruge kul i Europa, så er der nogle dele af Polen, hvor man udvinder rigtig meget kul, og så bliver man jo også nødt til at tilbyde øh, Amtsborgmesteren og de mennesker, der bor der, et perspektiv af en eller anden slags. Mm. Så jeg tror, at det politiske håndværk ligger i at sige, jamen altså. Hvad skal det så være for en form for perspektiv, vi tilbyder folk? Fordi jeg tror, at det, man føler sig meget håbløs over øh, politisk, sådan kan jeg da have det selv som person, det er da, hvis der slet ikke bliver tilbudt et perspektiv mm. af nogen slags. Hvis man bare får at vide, at du skal bare gøre sådan her, og jeg er jo ikke ligeglad med dig. Altså, det kan man ikke. Og så skal man selvfølgelig også komme med nogle løsninger, der giver mening. Altså, øh, jeg snakkede faktisk med en fra Enhedslisten for ikke så længe siden om noget, vi var enige om, nemlig at nogle gange, når man det lyder hører, bekymrende, det, er det nok, lyder meget ja. bekymrende, men når man hører øh, forslag, der skal gennemføres i Tønder Kommune, som bygger, som, man, som giver mening i en millionby, okay. så er man jo nødt til at sige, Tønder Kommune er jo ikke en millionby. Oh, så du må foreslå noget, der passer til, at du har 37.000 mennesker spredt ud på et enormt areal, hvor det blæser altid. Og så kan du ikke bare komme rundt og sige, at de skal cykle og sådan noget, fordi det, det, det kan gamle fru Olsen jo ikke i 10 sekunder med at modvind. Det giver jo ikke nogen mening, vel? Altså, så, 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 så den politiske kunst er jo at tilbyde folk et perspektiv, mm. og det tror jeg, at man skal gøre. Og for mig er det sådan noget, der er politisk håndværk. Ja. ja. Og så skal vi have et effektivt kodesystem. Det er reakerende kraftværker i Europa. Ja. Altså, det er fuldstændig rigtigt, og det er jo en del af, af vores øh, politik. Det man siger i EU er, at, at, at landene er frie til at vælge deres eget energisystem. Så, så EU har ja. altså ikke sagt, at, at Frankrig skal holde op med at satse på atomkraft, eller ja, at Finland øh, skal holde op med det. Men vi synes jo i LA, og det er jeg 100% enig i, at det var en fejl at tage atomkraft ud af dansk energiplanlægning ja. i, i, i 1985. Mm og det var en meget vellykket øh, skræmmekampagne dengang, og det er en beslutning man burde omgøre men, ja. men det er jo også klart at det er jo ikke nogen nem sag at tage en beslutning der er truffet for så mange år siden øh, altså ja. næsten 40 år siden at tage den op af mølposen. det skal forberedes nu, nu bliver det lidt i sidespring med en af de ting, jeg havde skrevet i min øh, landsmødetale, som jeg måtte skære ud, fordi min landsmødetale var dobbelt øh, for lang. Øh, den var på halvanden time, da jeg først havde skrevet den, og det skulle den jo ikke være. Men et af de passager, jeg har taget ud, handlede faktisk lidt om en kernekraft, hvor jeg sagde, at der er en, en, en lighed mellem den danske energipolitik og så den danske udlændingepolitik. Øh, forstået på den måde, at det, man gjorde med dansk udlændingepolitik i mange år, det var, at man lukkede øjnene og sagde, nej, der er ikke noget problem her. Og lige pludselig vågner man op, og kollektivt sagde, Gud vi tog fejl, og det tror jeg også, vi kommer til på et tidspunkt med diskussioner om energipolitik og kernekraft, fordi pludselig så trykker vi på stikkontakten, der kommer ikke noget strøm ud, fordi det hele er, fucking, undskyld, det hele er vindmøller, og det er ustabilt energinæt, og så tænker vi, vi tog fejl der i 80'erne. Men, men, men øh, det synes jeg, du har ret i, og, og noget, som jeg godt kan blive sådan lidt øh, træt af nogle gange, at, at det er, når man diskuterer at, atomkraft, at så får man smidt sådan nogle talking points øh, i hovedet, ved møder, som helt klart er skrevet af lobbyorganisationer, som vil lobby for et bestemt energisystem. Uh -huh. Og man kan høre, at det er sådan nogle bullet points, som, som kommer derfra, og hvor man uh, underdriver problemerne ved det, man er glad for rigtig meget, og så overdriver man problemerne ved det, man er imod også rigtig meget. Et tredje emne, som du ikke nævnte, i hvert fald ikke direkte, øh, som jeg også øh, tror har et som er et vigtigt fokusområde, hvis man vil undgå et, et Europa, der er splittet på grund af EU. Og det er jo øh, nærhedsprincippet. Vi var lidt inde på det i sidste afsnit, at der er et basisdirektiv. Man bruger tid på et basisdirektiv. Men man bruger tid på at tvinge alle virksomheder i Europa til at lave ISG-afrapportering. For nylig tvinger man jo nu også alle virksomheder til at registrere, hvor meget tid deres arbejdere er på arbejde og der er alt muligt åndssvagt woke halløj, man tvinger alle landene til, og der er alt muligt velfærdspolitik, hvor man prøver at få alle landene til at ligne hinanden. Jo, EU og jeg også kan simpelthen i ikke... historieundervisning. Ja, og jeg kan, jeg, kan, simpelthen, jeg får røde knupper det der. Ja. Altså, jeg, jeg, jeg kan jo ikke fordrage noget når, når politikere selv bare i Danmark blander sig i danskernes liv. Men når der sidder folk i Bruxelles og vil bestemme, hvordan vi skal leve i Danmark, er simpelthen ikke have det. Og øh, øh, det er sådan noget, der, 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 der vækker min modstand mod, mod EU, og jeg er entydige tilhængere af ideen om EU ellers. Det, det skal der ikke være nogen tvivl om. Øh, men, men det er vel også et område, der er enormt vigtigt at være opmærksom på for at undgå, øh, for at kunne sikre sammenholdet i Europa. Jeg tror, at EU's legitimitet står og falder med, at man anerkender arbejdsdelingen mellem EU og nationalstaterne. Hvis jeg sådan skal tage sådan i de store områder, så har vi jo den holdning, og generelt har man vel i Danmark en holdning om, at, at Arbejdsmarked, socialforsorg, ældreforsorg, sundhedsvæsen, grundskoler, ungdomsuddannelser, kulturpolitik, kirkepolitik, som vi jo også har i Danmark, at det er simpelthen bare noget, man holder væk fra EU, og det er noget, som er en kompetence hos os i Danmark. Og den her arbejdsdeling mellem landene og mellem EU, den skal man altså prøve at holde fast i. Ellers tror jeg simpelthen, at EU kommer til at undergrave sig selv og kommer til at undergrave sin egen legitimitet. Så det er jo noget, der er super vigtigt for os, at, at vi siger, at det er jo på sådan nogle økonomiske områder, og på sådan nogle regulatoriske områder som miljø og klima, at det, at det giver rigtig, rigtig meget mening at have EU. Og noget, der lige sådan slog mig, mens du sagde de her ting, og jeg reflekterede tilbage på de sådan tre store emner, vi har behandlet. Migration, grøn omstilling og nærhedsprincip og åndsvær, og så videre. Det er jo et eller andet sted, hvis man ønsker et Europa, der står sammen, og et EU, der nyder opbakning. Ja, så skal man sørge for, at man ikke får et rødt EU. Fordi det, et rødt EU, det er jo at sige, den grønne omstilling, øh, det er det vigtigste. Øh, og for enhver pris skal vi have grøn omstilling, også selvom det koster arbejdspladser, livskvalitet og alt muligt andet. Øh, migration, ja, jo, ja, jo, uha, men øh, vi har jo også engang haft slaver og sådan noget, så nu skal vi tage imod hele verden. Og nærhedsprincippet, det er de jo fløjtende ligeglade med, fordi at det, hvis man kan tvinge hele Europa til at være woke, så vil de gerne det. Så opgaven er vel for Europa at vælge den blå vej. Ja, og det er vel det, der er din mærkesag? Også. Ja, det mener jeg. Altså, jeg mener, at man skal ja. vælge imellem et, et, et blåt og et rødt Europa, og det er også derfor, jeg er så utrolig glad for, at vi kunne blive enige om, at vi gerne vil søge om at blive optaget i EPP-gruppen. Fordi øh, det er jo øh, en... Øh, Borgerlig, den rigtige sådan forståelse for, hvad det er, det er et valgforbund eller en, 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 en politisk gruppe af borgerlige partier, som jo stort set alle sammen har på de områder, som er EU-kompetence, en liberal politik. Fordi det, de har jo CDU, moderaterne, borgerplatformen i polen og så har jo en liberal økonomisk politik og så kan nogle af dem have en, en relativt konservativ politik på nogle områder som slet ikke er EU-kompetence. Og fred være med det her jeg nær sagt, det må de tage med deres egne vælgere. Men på de områder som er EU-politik, der vil sådan nogen som os, vi vil jo have meget let ved at samarbejde med moderaterne i Sverige eller med CDU, fordi ja. fordi de har disse partier har en liberal økonomisk politik. Donald Tusks polske parti. Lige præcis. Ikke? Altså, parti, som jeg glemte, og, og, hvad hedder. Og, og det. hedder. det hedder Borgerplatform. Uh, og så er, der, så er der selvfølgelig nogen, der siger, jamen, hvorfor har I ikke meldt jer ind i den liberale gruppe? Jamen, der vil jeg for det første ja. sige, at det hedder slet ikke den liberale gruppe, men den hedder Renew, fordi Macron han ville uh, ikke have uh, at der skulle stå noget med liberalisme i den her gruppe. Ja. Og han er jo sådan den åndelige leder af, af Renew-gruppen. Han er den franske udgave af Lars Lykke. Det er jo fuldstændig ja. rigtigt, og så vil jeg sige, sådan som jeg har en tommelfingerregel, der hedder, der er de tre F'er, der er fjolser, fødderalister og franskmænd, <laughs> og det er bare sådan, at... <laughs> jeg er jo født i Frankrig, ikke? Jamen, jeg al respekt. Ja. Men der skal, det skal der ikke være for meget af, fordi, fordi når Frank, når Frankrig siger Europa, så mener de Frankrig, og, ja. og det er, skal man selvfølgelig være lidt skeptisk overfor. Hvis franskmændene mente, faktisk mente Europa, når de sagde Europa, mm. ville jeg ikke synes, det var et problem. Men det er bare ofte sådan, at de mener Frankrig, når de siger mm. Europa, og det skal man være lidt skeptisk overfor. Men lad os lige bruge lidt mere tid på det her med, med IPP og Renew, fordi jeg tror, at noget af det, du kommer til at svare allermest på, og som optager øh, Venstre og Moderaterne allermest, øh, fordi at de har fået el af på hjernen, øh, du havde en fantastisk analogi til landsmødet, og det var som en... Øh, en, en, det kan du selv fortælle med Stine Bosse bagefter. Men, men de er jo blevet sygeligt optaget af os i, i Venstremoderaterne. Ja, hvorfor tiden... vil de ikke fortælle noget om deres egen politik? Det, ja, det ved jeg heller ikke, og de er jo sådan helt, ah, er et liberalt parti, men så vil de melde sig ind i den konservative gruppe EPP i stedet for Renew. Øhm, og, og, øh, for folk, der ikke kender så meget til uh, Europaparlamentets uh, grupper, og det er nok de fleste danskere trods alt, fordi det er mere spændende at se maling tørre og alt muligt andet, med alle respekt. Hvad er egentlig forklaringen på det? Og hvad bliver vores svar i valgkampen ja, på den altså, her lidt latterlige kritik fra altså hurtigt, så er ligesom, der, der er jo ikke nogen af de her øh, valgforbund eller politiske grupper, som i sig selv har flertal. De tre store, det er den socialdemokratiske og den liberale og den øh, konservative, hvis man skal sige det øh, på den måde. Og... og Derfor er de på en eller anden måde voksenbordet i EU. Når der skal findes et flertal, så er det tit dem, der på en eller anden måde bliver nødt til at afstemme nogle kompromisser med hinanden. Jamen socialdemokraterne, de socialdemokrater, Morten Lykkegaard sagde noget morsomt til mig, som jeg vil gengive, for han sagde det ved et offentligt møde, han sagde, at alle de her grupper har jo deres egne tosser. Så, så der, så, og det synes jeg jo var ret sjovt sagt. At der er jo også nogle tosser i den socialdemokratiske gruppe, og der er også nogle ja, tosser. For eksempel Socialdemokratiet. Jo, jo. Og der er, <laughs> Nej, men... men men, der er også sådan, altså, altså der er også nogle, der, der er sådan ekstremt venstreorienteret, som man har set i det, ja. i det britiske Labour-parti, som jo heldigvis ikke er med længere. Men, men så er der den her liberale gruppe, som ikke hedder liberal gruppe længere, øh, og så er der så øh, den her borgerlige gruppe, som jeg foretrækker at kalde dem som er, er det EPP står for European Popular Party, det europæiske folkeparti. Og hvad er de største forskelle mellem den liberale og konservative gruppe? Jamen, den, den konservative gruppe er meget optaget af arbejdsdelingen mellem nationalstaterne og EU, og de har meget de samme holdninger til arbejdsdelingen mellem nationalstaterne, som vi har, at vi skal passe meget på, at EU ikke blander sig i noget, der er national kompetence. I Renew-gruppen, der har de ikke de store forbehold med at stemme for, at der skal være sådan en fælles tilgang til historieundervisning, eller der skal være kvoter i bestyrelser, eller hvad du nu kan komme i tanke om. Ja, det smadrede Marie Bjerre-liberal. Ja, ja, altså af alle mulige ting og sager, der ligesom udvider øh, EU's jurisdiktion, hvis man kan sige det på den måde. Og jeg er meget glad for, at vi søger om optagelse i en gruppe, som siger, jamen, der er grænser for EU's jurisdiktion, der er grænser for, hvor langt vi skal gå. Øhm, og så siger, der vil være en hel masse områder, som simpelthen bare er øh, national øh, kompetence. Øh, og jeg kan da lige så godt være ærlig og at sige, at, at, at jeg bliver lidt træt, når jeg bliver konfronteret med spørgsmålet, hvorfor vil I sidde i gruppe med nogle partier, der er skeptiske over for abort? Fordi mm. det er ikke en EU-kompetence. Så det må de selv finde ud af hjemme i deres eget land. Det er simpelthen ikke noget, der kommer EU ved. Og EPP's holdning er, at det kommer ikke EU ved. Og jeg mener heller ikke, det kommer EU mm. ved. Og jeg synes også, det er lidt farligt at sige, at her skal de enkelte lande underordne sig EU. Jamen, det er jeg enig. Og hvorfor synes jeg, det er farligt? Det synes jeg, fordi hvis man gerne vil have et eller andet, så skal man også tænke, hvad er det værste, der kan ske? hvis Du kunne jo godt forestille dig, mm. teoretisk, at abort blev forbudt i Europa, hvis man gjorde det til en EU-kompetence. Skulle vi bøje os for et forbud mod abort? Selvfølgelig skal vi da ikke det. Nej, nej, altså, og derfor skal vi lave vores egne regler, for vi går ind for fri abort. Øh, altså, ja. så det er en og det er der mange, mange andre partier, hvis ikke flere af partier i pp gruppen der gør. Ja, ja. Altså, altså igen, altså, altså, jeg, jeg synes, folk skal slå koldt vand i blodet. Jeg, altså, den svenske statsminister, Ulf Christensen, er jo det sidste, jeg tænker på, når der er nogen, der siger ekstremisme til mig, han er en meget, meget moderat og afmålt mand, ingen tvivl om det. Så det er et arbejdsfællesskab for partier, der har en liberal økonomisk politik, og, og er centrum højre. Ja, ja, og jeg har det sådan, jeg er simpelthen så glad for, at du ikke bankede på døren til mit kontor og sagde, Alex, hvis vi kommer ned i parlamentet, så skal vi ind i Renew-gruppen, fordi så vil jeg skulle tage en meget, meget dyb ind i øh, væretrækningen, fordi det kan godt være, at de øh, kalder sig liberale, det gør de jo så ikke engang længere, men, men, men de har så mange røde elementer, det har jeg det svært med. Men der vil jo køre øh, alle mulige woke og øh. de vil være drivkraft for alle øh. mulige woke som, som man absolut skal modsætte sig, fordi øh. wokeness på mange måder er et angreb på den liberale samfundsorden. Øhm, og det er jo klart, der er jo ikke nogen gruppe, der er perfekte. Man kan jo også finde noget at kritisere den borgerlige gruppe. For jeg synes noget af det, som ja, jeg har ikke øh, vanvittigt meget forstand på positionerne hos EPP, men noget af den kritik, jeg er øh, stødt på, som jeg tænker, hvis den har noget på sig, så er det jo en substantiel kritik, og ikke bare sådan en øh, Venstre-Moderaten, der prøver at drille kritik. Men det har jo været i forhold til den, den grønne omstilling af det er et parti, som, som lidt forsvarer øh, kulinteresserne. Er det en kritik, der har noget på sig, eller kan du oplyse os lidt om, altså, hvordan ikke, EPP er altså, i forhold til den grønne hvis, hvis man skal, Hvis man skal tro på den grønne gruppe i øhm, Europaparlamentet, så er det jo spændende at læse en artikel, som for nylig stod i The Guardian, fordi der er en af lederne af den grønne gruppe, som udtrykker sin frygt for, at den grønne omstilling går i stå i Europa. Og i den her samtale med The Guardian, der siger den grønne gruppe, at den store sønder, når det gælder om at bremse den grønne omstilling, er Emmanuel Macron, som jo altså er åndelig leder af Renew-gruppen, og det er fordi Macron vil ikke høre noget om grøn omstilling, før valget i Frankrig er overstået, fordi så taber han til højrefløjen i Frankrig. Mm -hmm. I samme interview bliver Ursula von der Leyen fra EPP-gruppen rost for at holde liv i The Green Deal- og sørge for, at den på en eller anden måde overlever politisk, at der skal indgås nogle nødvendige ja. kompromisser. Så hvis man lytter til den grønne gruppe i Europaparlamentet lige nu i april 2024, så er skurken, der bremser det hele op, <laughs> den renew. åndelige leder af Renew, Emmanuel ja. Macron. Ja, og helten er. Den ja, det er von der Leyen, som kommer fra EPP, og, ja. og, og som holder liv i det her, men som også erkender, at, at det er svært, altså jeg bliver nødt til at mene om, at vi har en SVM-regering, som i hele sin levetid har opført én vindmølle. Ja, det er Og flot. det vil sige, at hvis de sidder hele perioden ud, indtil den 30. oktober 2026, så kan de med lidt held opføre tre vindmøller. Ja. ja. Men hvis, hvis, de, hvis de virkelig opper sig, ikke? Og vi havde brug for en regering over midten, der kunne være handlekraftig, befriet fra... Øh, yderfløjende slænger. Lige præcis. Så, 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 så det, ja. som regeringen har måttet sande i Danmark, er jo bare, at det her jo også bare er svært, når det lige pludselig skal ind til voksenbordet og gennemføres. Ja, så skal der bare nogle andre voksne ind til det bord. Præcis. Men øh, jeg tror godt, at, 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 at vi i fællesskab kan love, at når EP-valget for alvor ruller, så kommer vi til at fokusere på, hvad vores visioner er. Jeg tror særligt, at Stine Bosse og Venstre øh, vil sådan hele tiden forsøge at og øh, være efter os og sige, uha, men jeres gruppe mener et eller andet, og ved du hvad, det kommer vi til at afholde os fra. Det, det tror jeg godt, jeg kan love, fordi det, det er et for, for, for dumme. men det er jo nok bare noget, man må tage med, når der er blevet det store parti. Og på landsmødet, det tænker jeg, vi kan slutte af på, havde du jo sådan en, et fint billede af, hvordan du oplever det, når Stine Bosse hele tiden prøver at indgribe dig for... Øh, Ja, både reelle og opfund uenigheder. Ja, men, jeg vil lige dele den. Jo, men jeg har da tænkt sådan, hvad minder det her mig om? Og så kom jeg i, i, i tanke om, at da jeg øh, var 12 år og gik i 5. klasse, øh, så kunne det jo godt være, at der var nogle piger, der gerne ville sådan lidt nærmere i kontakt med dig. Men det måde, de så gjorde det på, fordi man var 12 år, det var at smide papirkugler i nakken for dem, man gerne ville i kontakt med. Og jeg tænker sådan, at hvis dine boss og jeg ja, var 12, så ville jeg tro, at Stine Bosse måske var sådan lidt lun på mig, og smider nogle papirkugler på mig for, at jeg skal Ej. få øje på hende og sige et eller andet til hende. Uh, men nu er jeg ikke 12, så derfor så er det altså Ej. ikke noget, jeg sådan rigtig hopper på længere. Og hvis hun sender et kærestebrev, sætter vi kryds ved et nej. Og nu er vi af ved det med at sætte kryds, så skal man sætte kryds ved Henrik Dahl og Liberal Alliance den 9. juni. Endnu en gang, uh, tak fordi at du, du ville med her, og uh, alt held og lykke i valgkampen. Tak fordi I måtte være med.